Her er Tom Christensen. Der er ikke det, den mand ikke kan med en bil. Han kan vinde Le Mans 9 gange, køre en race om over 300 km i timen og kaste en sportsvogn ind i en kurve uden så meget som at blinke. Og så kan han jo selvfølgelig aflæse en Otis-tester på under 2 sekunder. Ja, hvordan er det lige der? Bare rolig. Den har jeg styr på. Hos Audi opdaterer vi altid din Audi-software med direkte forbindelse til fabrikken. På den måde sikrer vi, at du altid kan stole på din Audi, når du har mest brug for det. Audi Service. Altid opdateret.